er det, der sker der? Der er ildalier, så det kommer hjem i nogle store 10 kilos blokke, som er meget ujævnt på grund af kondensvand. Det er for at have formen, eller få størrelsen. For at have nogenlunde samme lermængde i. Nå, det er på den måde, du sætter en pind, så du har højden, eller hvordan? Højden og bredden. Okay. Det vil sige, det første krus her, det drejer jeg lige op, så det kommer til at passe. Så vil jeg skal være 8,5 og 12,5. Og det passer? Lige om lidt gør det der. Jamen, nu er jeg lige ved at finpuste dem her i bunden, så de bliver rare at røre ved og glatte, og de bliver lidt færdige i det. De blev drejet op i går af det våde ler, og så er de stået natten over og blev læderhår. Så nu bliver de sådan sat omvendt her på skiven, hvor de bliver pusset af. Og så sætter jeg mit navn. Så skal man sådan til at have det dekoreret og lave finish på det. Og lige her, der skal man sådan illustrere en kanonkugle. Der. Det er bare lige et tryk i siden med et påskeæg, det er, så er en kanonkugle aftryk. Det er, hvad man kan finde, så bliver det sådan håndvendigt at holde på. Nu skal det egentlig bare stå tørre en dags tid eller to, så kan man komme videre med at få sat navn og farve på det, og så skal det glaseres og brændes og puttes i ovnen. Så det er en langvarig proces? Det er det. Der går 3 uger fra man starter op og til man har det færdige resultat. Og så tager det lidt tid per krus løbet af de tre uger, fordi det skal håndteres. Hvor mange gange skal det håndteres? Det tør jeg ikke tælle. Nej. Man drejer det op. Først laver man leret, så drejer man det op her på drejeskiven. Så står det at tørre i et døgn, hvor det bliver læderhårdt. Så bliver det pudset af. Og så kommer det hen til tørring. Og så kommer det hen igen, hvor det bliver dekoreret og får farve. Så står det at tørre igen. Så bliver det puttet ind i ovnen en gang. Bliver det taget ud af ovnen. Og så bliver det glaseret. Bliver puttet ind i ovnen igen. Og så er det færdigt. Så der er en god grund til, at det ikke er til en tier, de bliver solgt. Der er meget håndarbejde i det. Det er håndlavet hele vejen igennem. Ja. Det er det. Hvad farve bliver den, når den bliver brændt? Den bliver sort. Der kommer sådan en blank transparent ovenpå. Ja. Og salg på. Og nu er der lige gået lige knap en uge, og Lene Hansen har brændt krusene, og så har hun taget dem med herned i Bruns Hjørne på Gammel Torv i Skelskør, hvor hun har forretning, og så nu vil hun så vise, hvordan farverne de endte med at blive, efter de var brændt. Ja, jeg lagde 2 farver på, og den ene, det var sådan en sort-brun en, med lidt skrift på, og den anden, det er sådan en fin grøn en, der passer til stedet derude med alt græsset. Vi skylder måske lige at sige, at det du har der, det er prøver, så de færdige endelige krus, og hvordan de kommer til at se ud i udsmykningen, det har vi stadigvæk til gode, fordi vi har lige siddet og drøftet endnu en gang. Ja.